Vi starter først ud med at snakke om værdifaktorer. Det første værdifaktor ved Range, det er selvfølgelig funktionalitet, da det er meget vigtigt for kunden, at deres regntøj det fungerer, og at de ikke bliver våde, når de går ud i regnen. Derefter, da Range det er et modemærke, det er mode inden for regntøj, så er det meget vigtigt, at deres designmæssigt har en stor værdi for kunden. Derefter så kommer kvaliteten. Kvaliteten prioriterer de ikke helt lige så højt som de andre, men at så er kvaliteten og funktionaliteten også meget med hinanden at gøre, da det er meget vigtigt, at kvaliteten er i orden, for at selve regntøjet er funktionelt. Til sidst så har vi brandet, som er meget vigtigt for kunden, da brandet det også har en værdi udad til, og det er moderigtigt at gå i de her Range regnjakker, og man kan godt se, at det er mærket. Man behøver ikke engang have selve mærket, man kan godt genkende toppen. Vi springer videre til kunderelationer. Vi skal på shop. Illums Bolighus for eksempel. Der har Range en lille andel af Illums Bolighus, hvor de sælger deres varer og produkter. Succeshistorier. Magnus nævnte det der med værdifaktor. De har skabt sig et godt brand på relativt kort tid, som altså er en af de her succeshistorier. Nu skal jeg lige have hjælp her med noget selvbetjening. Ja, perfekt. Selvbetjening, som vi også kan hænge her, det er altså, når vi snakker på deres webshop her, der betjener du selvfølgelig dig selv, og der er ikke nogen til at gøre det for dig. Og så har vi vejen til kunderne som første punkt. Hvor webbutikken, hvor at kunderne jo selvfølgelig går ind og køber deres varer på deres hjemmeside. Og det næste vi har, det er det er mellemhandlere, som er de forskellige detailbutikker, som sælger Range produkter. Så er vi så nået til kunderne, hvor vi først har igen den her webshop, hvor vi kommer helt ind i computeren, hvor at Range de kan forholde sig og komme direkte fra B til C, hvor de kan komme ind til business til consumer og faktisk levere produktet direkte til kunden. Ellers så har de selvfølgelig også B2B, som er dem vi snakker om med mellemhandlerne, altså detailhandelskæderne, som sælger deres produkter ind i deres butik. Så har vi et lille kundesegment, som er de modeorienterede, som er meget det, at dem der køber Range, det er ikke udelukkende for funktionaliteten, men altså primært for den moderigtige segment. Så det er meget snobbet. Med hastigt skridt går vi videre til aktiviteter. De ting, som virksomheden skal klare for at ligesom have succes. De skal promovere til nye forhandlere. Essentielt for Range, at de har altså kun deres showroom over i København og butik her i Aarhus, så de er meget afhængige af, at de hele tiden kan få nye forhandlere ind. Messer og events skal de også være til, selvfølgelig for at se, hvad er den nyeste mode, hvad er inde i år, er det lilla, lyserødt, jeg ved ikke. Så har vi også noget, der hedder pop-up aktiviteter. Den var der. Popper lige op der. Det var meget godt. Pop-up shop, undskyld. Pop-up shop. Den klippede lige her, men pop-up shops, det var, butikker, eller en butik, der kun åbnede i en meget, meget begrænset periode. Sådan en lille, vi kan sige en weekend for eksempel. Og så er vi kommet til ressourcer, som jo selvfølgelig er det, som de kan trække på, når de for eksempel skal have deres aktiviteter op at køre. Og den første, det er selvfølgelig kapital, fordi at for eksempel standen på messer, det jo selvfølgelig koster penge. Og det næste, vi har sat på, det er brand, fordi at de jo har fået det her stærke brand, som også kan hjælpe dem frem med deres aktiviteter. Så ja, det nu. Og den sidste, det er kontakter, som de selvfølgelig kan trække på for at få lidt hjælp. Partnere, producenter og leverandører, det er selvfølgelig en vigtig del af Range, da de er meget afhængige af deres producenter, som de har et eller andet sted i Kina, tror jeg vist nok det er. Vi skal videre til forhandlere. Tak for det. Deres forhandlere er også en vigtig spiller her, måske den vigtigste, som sagt før. De har ikke særlig mange butikker, de har egentlig kun deres egen sektion i København, så de lever de her forhandlere. Udover det, så har de så også nogle forskellige designer, der signer for dem, blandt andet JC. Jay, vil du komme her? Ja. Jamen,
Jeg er med til at designe tøjet for Reigns, så jeg går ind under designer sammen med nogle andre kendte en gang imellem. Ligesom Wang og ligesom Kanye West og Adidas og sådan noget. Så det er bare sådan. Det var egentlig bare det. Og i omkostninger, så har vi selvfølgelig først noget løn, der skal betales til deres ansatte. Og så har vi en meget minimal omkostning, som hedder lokaler. Og de har jo kun de her 2, så det er ikke så meget. Så har de indkøb af varelager. Og så er der de omkostninger, det nu koster at tage på messer og events. Og så selvfølgelig noget markedsføring og promovering. Og en aller sidste omkostning, det er selvfølgelig vedligeholdelse af deres hjemmeside. Og så til sidst, så har vi indtægter, som er den måde, virksomheden genererer deres penge på. Selvfølgelig har vi salg, som er den eneste indtægt, de som så har, udover de selvfølgelig også har renter. Men renter, det går både på omkostninger og på deres indtægt, fordi det er både noget lån, men også noget indstående i banken. Og til allersidst, så hvis man lige trækker det op af hatten, så har man selvfølgelig sit profit. Og det er ligesom de penge, som virksomheden til sidst har.